vi skal have 50 med tilbage, og vi har 200. Ja. Vi har to køler. Vi klarer os i dag. Ja, lige i dag. Unamused. Jeg kan bare sidde og drikke på den her. Se. Hej Markus, lav din driks. Jeg skal lige sidde oven. Wow! Muller, pas på, lille dreng. Det er farligt. Vent. Sådan. Swag. Jeg tror, der er noget. Det er folder rigtigt. Jeg skal ikke tro en skid. I halvvejs. Okay. Oj, gifler! Ej, gifler! Oj, gifler. Det har vi godt. Ui, lad os købe sådan en her. Det er min yndlings. Sådan der. Skal der buses i aften? Nej. Det ved jeg ikke. Undskyld mig. Er du klar til at blive busset? Er du klar til at blive helt drunk? Slå det for mig. Jeg bliver helt drunk. Hvad kan være for nogle chips, du godt lide? Jeg kan godt lide chips. Og så ved jeg, altså det er chips for dem, der gør, men de er stadig forkert, så dem kan jeg ikke lide. Bottle. Hvad med Doritos? Tak for det. De smager godt. Undskyld folkens, men vi bliver altså ikke busset i aften. Vi får ikke noget alkohol. Jeg har glemt min mor og sagt, at jeg ikke må drikke. Nej. Der kom en voksen og sagde, at der var 10.000 trilliarder gange for meget alkohol i, så jeg måtte ikke drikke. Du må ikke få den med hjem. Vi laver en challenge. Challenge? Det gør du bare. Hej. Fucker. Swing camera. Dum. Nu står vi her. Skal vi det senere bestemme? Oj. Jeg skal en rockstar. Bedste energidrik nogensinde. Bedste energidrik nogensinde? Fuck det. Fuck det her. Vent. Så tager du bare 2. Så tager jeg fandme også 2. Det kan jeg godt love dig for. Det bliver helt drunk. Lad os lige hente en vogn. En vogn? Der er en vogn herovre. Og der har vi allerede... Markus, vores far har allerede lagt din vogn herovre. Der er mokai og helt lortet. Kom nu. Ej, jeg har lige købt sådan der. Jeg mener... Fuck, mand. Jeg har ønsket mig til jul. Jeg mener, jeg fik den, ikke? Prøv lige at tjekke, hvor sexy ham der han er. Ej, kan vi købe den der med hjem? Hvad satan? Ej, smukke. Frugt. Hvad står der? Frugtfjolserne. Dum nogle fjolser, mand. Fuck nogle fjolser. Ej ja, prøv at se ham der, han kan karate. Markus, han kan karate. Det er sådan noget, man spiser. Det der, og så sover man bare. Nej, det er pajama pants. Men er det Zack fra Zack og Cody? Kom og se, er det ikke Zack fra Zack og Cody, det der? Ligner det ham, ikke? Nå, godt så, man. Vi skal finde noget. Yes! Der har vi den. Vi bliver busset. Ej, noget. Hold lige den her, så gå ud og hente en vogn. Det gør Primer den. Høj, de er inde i den sunde afdeling, faktisk. Nej, jeg skal gå ud af her. Så tager jeg det her. Det er meget godt, at det koster til at koste. Yes. 0 kroner. Vi kan bare gå ud med det, Markus. Det koster 0 kroner.
Du kan nogle blå puder eller blå bukser. Blue jeans. Størrelse extra small. Oj, der er boost. Der er boost. 16, what? 16, 17, ja. What? Det er kult. Ja, og Rockstar og det hele. Nej, 17 kroner. En kult cola, det koster altså 13. Og så er der pandrum med der. Den er lonely, den der. Lille lever på sig. Jeg tager den med hjem. Vi adopterer den. Fuck dig. Køber den fra Kina. Hey dude, kom lige over. Ach, hvad laver du? Vi snoller for tank. Vi snollede den for. Snoller løs. Du siger altså lige alle sammen, vi skal take a look at my shirt. Hvorfor er der ikke nogen... Hvorfor er der ikke nogen vogn? Der er slik. Der skal slik herovre, er der ikke? Herovre? Nej, det er der ikke. Vi bliver nødt til at gå på tank. Du er bare stamkund herovre lige. Der er et ryg. Der er hende, der er klar til det. Hej smukke. Ej, god dog, de er fedt herovre. Nu lige, der var det. Det var bukser. Det er lige sgu da ikke bukser, det her. Jeg ved det, kan I se? Der er et par bukser der. Hvad koster det? Jeg sagde jo, du var ekstra små. Okay, hvad koster chipsen? Hvad Koster 5 billion dollars. De koster 16. 16. Her stod Nå, 22. Ja. 22, okay, fint nok. 22. Kan jeg ikke få sådan en her? Du er dum. 16. Undskyld mig. 16. Jamen, du gik ind i mig. Du gik ind i mig. Okay. She wants to leave. 16 gange 4. Slå det op. Gå ind på lommeregneren. Nej. Kan jeg ikke, når jeg optager det. Hold kæft. Fuck dig. Jeg skal bare gå op og betale, og så må vi bare tage noget fra, hvis der ikke er 50 kroner tilbage. Men det er dig, der har lort, og det er dig, der har penge. Ja, men det er fucking... Så tager jeg fucking 4 Dude, må jeg godt få en pakke tyggegummi? Jeg skal kun have en pakke. Kom. Undskyld, så er vi på vej hjem, og prøv at se her. Prøv at folk, bare fordi jeg er fed, så er det altså ikke Markus og noget. Prøv at se her. Jeg har altså også valgt det sunde i dag. Jeg har taget en banan. Nej, jeg spiser den faktisk. Og så drikker jeg Sprite. Fartfest. Nej, det er fucking bøvser. Og så det gør fucking nas i maven, nu siger jeg det bare. Fuck Det dig. gør fucking nas i maven. Jeg gør det gerne, jeg skulle lige gøre det. Vi deler den. Nej. Hvad er sådan, hvad er sådan, Nej, det gør jeg virkelig ikke. hvad er sådan en lady, der var i bunden, ikke? Hvor jeg tager vi hver sin ende. Nej, det gør det ikke. Simpel as that. Og så tager vi begge to cinnamon challenge, og så tager jeg, Sagde du ikke, at det var for spagpølser? så tager jeg Red Bull og mælk. Ikke? Sagde du ikke, at cinnamon var for spagpølser? Det er Red Bull og mælk. Ikke vel? Det er Sprite banan heller. Kan jeg lave og sådan noget bund eller resten? Det ligger. Jeg synes, at jeg lige skal passe på det spor, man må ikke sige nikker. Det sagde jeg heller ikke. Jeg sagde, at nikker, der er en skalle. Hvorfor går du så fucking... Som om du har højhæle på, mand. Markus går med høj hæl. Fuck dig. YOLO. Hej Huni. Hvor filmer du altid i jorden? Undskyld mig. Det er mig.
vej hjem, folkens. Vent lidt. Vi kan lave det her til en gyserepisode. Og klar. 1, 2, 3. Den er hæslig! Så vi tager bag med den. Du er kun længe til det her. Gyser, nu holder kæft. Du skal ikke ødelægge det for alle de andre. We're on the way home.